Kære vælgere, så er feltet klar. Bispekandidaterne er stillet op, og jeg stiller op til bispevalg, fordi jeg ser situationen i København som temmelig alvorlig, men jeg ser også optimistisk på, hvad for nogle evner vi har til at løfte opgaven i fællesskab. Jeg har lavet et program, der hedder Kirker, der virker. Nogle bliver opstemte af det, andre bliver måske en smule skræmte af kirker, der virker. Fordi betyder det nu, at der kommer nogen og tjekker mig, om det jeg gør, det dur eller ikke dur, og hvad bliver konsekvensen? For at kunne lave et program, der hedder Kirker, der virker, så kræver det, at vi først har tillid til hinanden. Tillid til, at vi kan stille spørgsmålet åbent, og at vi tør høre svaret. Dur det, det vi laver, eller dur det ikke? Lige for tiden er der flere, der melder sig ud, end der melder sig ind. Den udvikling vil jeg rigtig gerne lave op på, og det vil jeg sammen med jer. Kirker, der virker, er en invitation til en ærlighed, hvor vi passer på hinanden. Jeg står her foran København, og jeg står med Bibelen i hånden. Det er et skrift, som jeg er dybt fascineret af, og som jeg læser i hver dag. Dette skrift er grundlaget for vores kirke. Den er skrevet af troende mennesker, ligesom vi selv er troende mennesker, og det er den tro, vores kirke hviler på. Jeg er aldeles klar over, at Bibelen kan læses på mange måder. Den kan læses dynamisk, og den kan læses statisk. Jeg selv læser Bibelen dynamisk, det vil sige, at jeg ser den som et indslag i en udvikling, jeg selv er med i. Men jeg har dybt respekt for alle måder at forstå Bibelen på, og det er denne respekt, jeg vil åbne en dialog med, så vi kan få talt om det, som kirken skal, og den måde, kirken skal ytre sig på. Jeg vil være biskop af samme grund, som jeg vil være præst, og samme grund, som jeg er blevet præst. Fordi jeg brænder for den kristne tro, og er dybt fascineret af at kunne stå med et levende ord på min tunge, et ord, som kommer fra Gud. Jeg er fascineret af, at den kristne tro er kommet til Danmark i 800-tallet og har været med til at forme måden, vi tænker om vores verden, måden vi tænker om hinanden, måden vi indretter vores samfund. Jeg er meget optaget af, at kirken fortsat skal have en plads i denne udvikling, at vi fortsat skal være med til at sætte et præg på vores samfund, sådan så det er de samme værdier, som får lov til at udvikle vores samfund. Jeg elsker at holde gudstjeneste, jeg elsker at tale om Gud, jeg elsker at tale ud af Gud, jeg elsker at synge salmer, jeg elsker at lave kirke på 117 forskellige måder. Støt mig i det. Jeg har en idé til arbejdslivet i den danske folkekirke, og jeg har givet det overskriften cirkulation. På samme måde som man får røde kinder, hvis man løber sig en tur, eller får varmen, hvis man giver sig selv kuskeslag, på samme måde så skal kirken have røde kinder og opleve cirkulation. Jeg ønsker mig, at præster får lov til midlertidigt at arbejde i andre kreative virksomheder og være med til derude at lære at arbejde strategisk og opnå resultater, for det er det, vi har brug for i den danske folkekirke. Ligesådan, at folk fra andre arbejdspladser kommer ind og får lov at give os idéer og smutte igen med en afsmitning som effekt. Også at kirkens frivillige får lov at blive ansat i kortere eller længere tid som projektansatte, sådan så vi får frisk blod hele tiden til kirken. Vi skal kunne arbejde strategisk, hvis vi skal kunne knække kurven.